Ja, det ser vildt ud, men i gang med at løfte taget af pyramiden. Ja, må vi ikke håbe, det bliver regnvejr. Så flyver det. Jeg ved, hvor det skal hen. Ja, jeg ved, hvor det skal hen. Hold da op. Det regner, så regner det indenfor. Ikke udenfor. Hold da op, hvor det svæver. Det syger ikke. Det er oversvømmet, hvis det regner. Nu bliver det oversvømmet. Tænk, hvis han smutter ned på os. Ej, hvor sejt. Ej nu. Hvor må de lægger det hen? Hvad? Hvor tror I, de lægger det hen? Så bliver man nok ikke nødt til at kunne køre den der. Lad være med at råbe. Kommer der ondt i ørerne. Ja, det gør Clara også, kan jeg godt fortælle dig. Jeg tror altså, Clara stadig ikke er derude. Jeg kan ikke se. Skulle hun ikke ud og se det? De tager det hjem til dig, Camisa. Det passer fint til kolonihaven. Jeg kan få en lille pavillon i haven. Jeg går lige over og siger det. Ja. Jeg tror, den sidder fast. Jeg kan lige nå sådan en klar stop.